vi skal nok paladin. Selvfølgelig. Hallo, Balder. Hallo, ja. Prøv lige at gå ind, du kender ikke min stream side, vel? Nej. Okay, hvad er det, dit in-game navn er? Nå, Balder. Med streg over det. Ja. Er I gode, eller hvad? Altså, prøv lige at se kvaliteten, jeg vil bare lige vide, om det er godt. Om det er god kvalitet, om det lagger eller noget. Det er ikke godt lige. Ja, nok, eller hvad? Har du censureret ham Kasper der? Det er lidt fræk. Hvad er det? Det er en reklame for et eller andet tom-tom.